Fest an Jules Anne, Jules Mangelklange. Sie glädeli Jul til alle, og velkommen i os. Til julefrokosten. Stort grovbrød til langt under halv pris. I Ops kun 5,95. Velkommen i Ops. Kødsovs, det er nok noget af det værste for en. Fedtpletter og farvede pletter. Dobbeltvirkende Omo Micro Plus er effektiv både mod fedt og mod farvede pletter. Olietomat, begge dele er væk. Omo Micro Plus, dobbeltvirkende mod fedt og farvede pletter. Nu går Omo Micro Plus og Color et grønt skridt videre. De vaskeaktive stoffer er helt biologisk nedbrydelige, og effektiviteten er stadig i top. Ny Omo Micro Plus og Color, når du ikke vil gå på kompromis. Og så er der masser af gaver til under 100 kroner. Elisabeth Arden, Chloé, Lagerfeld, 3 skormandskjorter, 18 glas, ensfarvet sengesæt, 3 par boksershorts, ruskensvest, Barbie Hollywood, elektronikspil, 4 rostiskåle, braun krøllejern og klokradio. Alt under 100 kroner. Kan du se fornuften? Dals meget mere for meget mindre. Kan du lige luft i dit brød? Nej vel. Hos Hatting får du kun brød for pengene. Hattings danske rundstykker, mesterstykker og groft bundebrød er bagt som rigtig brød skal bages og vil altid være frisk på dit morgenbord. Du bærer det jo selv færdigt. Det sikrer den gode smag. Vær leg med maden. Vi er en rigtig gesellschaft. Schaffen. Ja, in der alle alles mit allen teilen. Was? In der alle? Alles mit allen teilen. Julens TV var ved. ITV videobånd til 4 for 100 kroner. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen.